hvad så der alle sammen? Det er iPadgamer.dk her. Og i dag, der skal vi spille mere Hill Racer 2. Sidste gang vi spillede, der havde jeg den røde bil. Men nu skete der så det, at efter jeg var stoppet med at optage, der spillede jeg sådan 2 minutter. Så fik jeg lige fuld stjerne, og så fik jeg den her i gave. Så det er jo egentlig meget fedt. Og den er meget, meget, meget bedre end røde. Det er meget fedt. I dag der tænker jeg, at vi skal klare nogle missioner, og vi skal prøve at gå efter at få den næste bil. Ej, for helvede. Hvad laver jeg? Nå, vi kan lige prøve at se. Do 3 single backflips, reach 800 meters. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger 800. Skal jeg prøve at tale ordentligt engelsk. Reach a new coin. Nu gør jeg det der igen. Reach a new coin record. Do 3 single backflips in one game. Reach 800 meters. Vi prøver. En af dem, jeg tror, jeg prøver, de to, jeg prøver at gå efter i det spil, det er 800 meter. Og så er det de 3 backflips. Det tror jeg godt, jeg kan. Backflip. Yes. Backflip. Frontflip. Det var helt det der. Ja, backflip. Ej, hvor er det bare irriterende det der. Men jeg fik 800 meter. Jeg fik en stjerne. Collect 9 benzin ting in one game. Og reach a new coin record. Og så er det selvfølgelig 3 single backflips in one game. Jeg tænker egentlig bare, at vi prøver at slå dem alle sammen. Eller prøver at gøre det alle. Jeg er god til dansk. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så sprogspasser lige nu. Det var jeg så i går. Vi prøver at gennemføre alle missionerne i et spil. Vi prøver. Jeg tror ikke, jeg slår min coin record for når 1000. Men vi kan altid prøve. Nej, nu mistede jeg den der ting der. Frontflip. Det er simpelthen noget lort, det her purple pist. Jeg hader det. Drik benzin. Rip. Benzin. Yes. Så backflip. Ja. Complete animation. Okay, er I klar? 13.000 coins. Og som I kan se her, jeg har de samme upgrades, som jeg havde før. Så jeg har ikke mistet noget. Jeg tænker, at jeg gerne vil opgradere den her. For jeg synes faktisk, det begynder at være virkelig irriterende, at jeg ikke står lidt fast på jorden. Det tænker jeg, at dem jeg vil opgradere rigtig meget sammen med Ability. Backflip. Jeg røg højt op der. Der røg min dør. Hey, se, her er det døren, der ryger af. Nu kan jeg sige det, jeg er vant til at sige. Nej, nu. Jeg tror, jeg kunne lidt for stærkt. Bare lidt. Jeg er så virkelig træt af de der reklamer. Nu prøver jeg at køre lidt mindre stærkt. Nej, hvad skete der? Det er ikke godt nok dårligt spillet, det her. Nu slår vi vores rekord, eller hvad? Så jeg er allerede oppe på 190. 200! Nå, det er meter. Jeg troede, det var kilometer i timen. Kæft, jeg er bare dum. Backflip.
skal bare lave en backflip, så er vi completed. Nu er vi med at mangle en ting. En lille smule. Der. Så skal vi lige her nu. Det er ikke her. Albert, din fede spasserkage. Hvor er du bare dum, Albert. Nu der går jeg efter at slå min rekord i meter. Så den her gang, der skal vi ikke køre for stærkt. Jeg tænker, vi skal holde os lige omkring de 100 km i timen max. Indtil vi kommer ned til det der helt vanvittige sted. Hvor vi sidste gang var på 152 km i timen. Med den røde bil. Og det tænker jeg godt, vi kan prøve at slå, når vi kommer derhen. Men ellers synes jeg ikke, vi skal køre for stærkt. Hvad fanden? Jeg tror snart, jeg springer i luften af raseri. Fordi jeg synes, det er så irriterende. Jeg ser på, at jeg døde der. Hvis det havde været den anden bil, så havde jeg været ud af det. En backflip. Dejligt. Roligt og stille. En enkelt backflip. Så kører vi lige herhen til det næste hop, uden at sådan køre ind i det. Så laver vi en backflip. Så skal vi bare lave en backflip mere. Og det behøver ikke gå galt. Nej! What? Det var tæt på, at jeg døde der. Nu begynder jeg lige så stille at mangle benzin igen. Tror jeg i hvert fald. Når jeg kommer herop. Ja, jeg vidste det. Nu dør jeg. Hvis jeg dør benzin. Jeg opgraderer benzin. Hvor meget koster det? Det koster 12.000. Så faktisk, jeg har aldrig nogensinde haft problemer med benzin før. Det er, når jeg ikke kan stærkt nok åbenbart. Jeg tror ikke, der er lavet noget logik, så det er lige meget, om man står stille, og man kører 200 km i timen, hvis det er lige meget benzin, uanset hvad. Jeg tror. Jeg er ikke sikker, men jeg tror det. Så jeg tror, jeg skal køre lidt stærkt. Måske. Her skal jeg sgu ikke køre stærkt. Jeg gider ikke dø på den der close mode med at køre ind i hoppen. Så går lidt stærkt. Ellers så dør jeg af benzin her. Nej, nu er jeg allerede mistet mere benzin, end jeg gjorde, da jeg var heroppe før. Jeg dør. Ja. Jeg dør! Jeg døde ikke. Nu begynder jeg at mangle benzin igen. Er det bare mig, eller mangler jeg hele tiden benzin, når jeg er her? Så, nu kommer jeg her til den her bro her. Nu kommer det her hop lige om lidt forhåbentlig. Det der kæmpe gigahop. Så jeg kan lave en enkelt backflip. Hvis jeg lander den. Jeg klarer missionen. Det var bare backflip igen. Wow, jeg vil slå min rekord. Ja, jeg er over 2.000 meter. Jeg klarede alle 3 missioner i et spil. Og jeg slog mine alle 3 rekorder. Jeg var oppe på 202 km i timen. Det er klart det bedste, jeg nogensinde har gjort før. Det er sgu vildt. Do 3 double flips forward. Do 9 single backflips. Reach 900 meters. Jeg var oppe på 2.000 før, så det burde ikke blive noget problem. Så tænker jeg, at vi prøver at lave double front flip her. Og så dør vi selvfølgelig, fordi vi kommer langt. Jeg tænker også lige, kan vi ikke bare lige prøve for sjov, så vi kan lave en triple baglænger? Fordi det fik jeg en mission. Den sidste mission, jeg klarede, da jeg fik den her bil, det var et triple backflip. Og det gjorde jeg faktisk herovre. Det skal lige prøve at se, hvor nemt det er med den her bil. Det kunne jeg så ikke.
Vi prøver bare, så vi kan lave en dobbelt front. Jeg vil godt prøve at fortælle lidt mere om, hvordan jeg styrer. Det har jeg sikkert godt gættet. Når jeg laver front flip, så skal jeg bruge min brake-knap, og når jeg laver back flip, så skal jeg bruge min gas-knap. Jeg kommer simpelthen for langt rundt. Jeg tror godt, jeg kunne lave en triple, men jeg kan ikke lave en dobbelt. Jeg kommer for langt rundt. Nu prøver vi lige at koncentrere os. Koncentration. Jeg skal lave 3 af dem der, hvis jeg bare lige prøver at se, om jeg kan lave en... hvis jeg kan lave en... hvad hedder det? En dobbelt her. Det er det der er så close! Eller det er ikke close, hvad hedder det egentlig? Nå, det var en irriterende måde at dø på i hvert fald. Skal vi prøve at gå lidt mere efter missionerne. Reach 900 meter. Den burde være nem nok. Og vi lægger bare single backflip, når vi har muligheden for det. Så burde der lige de 2 missioner passe sig selv. Ej, det er mega fedt at have den her bil. Den er meget bedre end den røde klamme bil. Men I kan også se, at landskabet det ændrer sig. Nej. Seriøst. Jeg tænker lige, at vi skal prøve lidt med den røde. Fordi, prøv lige at se. Det var helt anderledes med den røde. Jeg ved godt, at det sidste afsnit, så kaldte jeg hende der sidder derinde for en mand. Et på gangen. Og nu ved jeg godt, det er en kvinde. Jeg behøver ikke sidde og grine af mig. Nej, den kan jeg ikke lide. Vi spiller sådan den her. Dejlige, lækre vassebil. Backflip. Backflip. Yes. Seriøst. Jeg skulle lige til at sige, nu prøver jeg at reach 900 meters. Og så sker det der bare. Skal vi ikke prøve at få 900 meters? Så vi lige kan klare vores mission. Og så kan vi også lige prøve at klare en af de andre missioner. Så får vi en gave. Jeg kan bare mærke, at vi er heldige i dag. Så vi simpelthen får en bil på sådan 3. gang. Jeg tror også, jeg åbnede en enkelt gave. Efter jeg havde skaffet den her bil. Så jeg tror, det er sådan på 3. eller 4. gave. Så kan vi godt lige være heldige at få en bil. Kan vi ikke? Tænker jeg godt, vi kan. Kom nu. Yes, 900 meter. Tænker jeg bare, at vi skal lave så mange backflips som muligt. Inden vi kommer hernede af, så skal vi selvfølgelig også prøve at slå os rekord. Jeg synes faktisk, det er ret nemt at køre her. Altså, når jeg begynder at være kaphøj, og være sådan, ja, det er rigtig nemt det her, så dør jeg altid. Ej, prøv at se. Han faldt ned i et kæmpe stort hul. Lad os lige kigge lidt på en smil, hvis vi kunne det. Ej, prøv lige at se hendes ben, det står spræller. God sproget, Albert. Det står spræller, og han har fået en bil ned i hovedet. Jeg tror ikke, det er særlig sjovt. Ham der, han er altid glad. Det skal vi lige prøve at teste. Prøv at se her. Åbenbart, jeg har gode hjul til at bare lige kan dø. Nej, jeg vil ikke dø af benzin. Så kan man slet ikke se. Prøv at se, hvis jeg lige dør. Prøv at se hans ansigt. Han er stadigvæk glad. Det er det mest fucked up spil. Men jeg synes faktisk, det er meget sjovt. Altså, I kender til godt Hill Climb Racing. Lidt bedre end det her spil. Men jeg kan faktisk bedre lide det her. Jeg synes, det er lidt sjovere. Og det er lidt sværere, fordi at i normale Hill Climb Racing, så kan du bare, hvis du er ved at ryge bagover,
Hvis du vil ryge bagover, så kan du bare klikke på break-knappen, mens du bliver ved med at holde gas inde. Det kan du ikke her. Du skal slippe knappen. Det er sikkert mega avanceret måde at forklare det på. Men det er i hvert fald lidt svære controls. Og så synes jeg også, det er generelt bedre grafik, det her. Altså ikke sådan, det ser pænere ud, men det er mere realistisk grafik, selvom det er virkelig urealistisk spil. Men jeg tænker, at vi får en enkelt gave mere. Og det gør vi ved at lave 4 backflips mere. Og så tænker jeg, at det er ved at være en alt for lang video, fordi jeg tror, den er ved at være 20 minutter lang, eller sådan noget helt vanvittigt. Og den gamle, den synes jeg var lang, da den var 11 minutter. Det er sgu ikke så godt. Rest in peace. Pis! Altså, I må meget undskylde, at de her videoer bliver meget dårligt redigeret. Men jeg har en rigtig god grund til det. Jeg optager med noget, der hedder AirShow. På min iPad. Og det der AirShow. Nu mener det bogstaveligt, ikke bare fordi jeg kalder det her for et virusspil. Det er virus AirShow. Jeg har sat et antivirus op på min iPad. For at det ikke skal blive totalt hacket. Men stadigvæk, når du har optaget en video på AirShow, så plejer jeg at smide det ind i iMovie, fordi jeg egentlig mærker, at grunden ikke kan smide det ind i min computer. Så plejer jeg at smide det ind i iMovie, og jeg kan simpelthen ikke klippe i det. Altså, jo, jeg kan godt klippe i det, men jeg kan ikke spole frem i videoen, så går den bare i lag, og så går den tilbage til der, hvor jeg var, hvor jeg så før, hvis jeg spoler frem eller noget. Så det er simpelthen, det tager, jeg skal se hele videoen igennem, op til det sted, jeg gerne vil redigere, hvis jeg skal redigere sådan en lille bitte smule. Og så magter jeg sgu heller ikke redigere alt det ting, jeg i virkeligheden vil have redigeret væk. Er det forståeligt? Det håber jeg, det er. Nå, men vi klarer missionen, og vi får en gave nu. Continue. Kom nu, please. 14.000. Jeg klager ikke. Vi kan upgrade vores tank. Og ja. Jeg tænker, at jeg stopper videoen her, og den blev mega lang, og det må I undskylde for anden gang. Du må meget gerne like den her video, du må også gerne dislike den, hvis du ikke kunne lide den. Du må også gerne smide det op, så kan du få notifikation, når jeg lægger en video op næste gang. Og have en god dag.